Klippet bliver præsenteret af checkin.dk. Ja, det er rigtigt, at det har jeg sagt ja til, og jeg vil også rigtig gerne hjælpe til med noget ekspertise og noget hjælp omkring det at udvikle talenter. Det er da også sådan, at der er langt fra FCM's fodboldakademi, hvor vores unge spillere, eller i FCM's unge spillere, er der 24-7, bor på skolen, eller bor på efterskolen i det første år, og bor så på akademiet de næste 2-3 år. Og så til her, hvor vi først lige har sat det i gang, det her med struktureret ungdomsarbejde under DBU. Men jeg kan jo se ud over banen, når jeg kommer til træning, og når jeg kommer her også på andre tidspunkter, at der er jo børn overalt, og der er jo gang i den her, og masser af dygtige og passionerede trænere. Så alt det her, det er jo i gang. Altså det vi så mangler, det er så at få det struktureret under DBU, men det kan jeg så forstå, det er jo i den grad i gang nu og ved at komme på plads. Altså med den store tilslutningsskare, der er til Hobros ungdomsafdeling, jamen så vil det ikke vare længe før, at Hobro også er at finde på fodboldlandkortet i ungdomsafdelingerne.